Hej og velkommen til Skovstak Podcast. Mit navn er Marie, og det her er en podcast om mit fiberliv. Mest af alt om mit strikkeliv. Jeg er super glad for, at du har lyst til at se med, og som altid altså. Og det er uanset om du er ny eller gammel. Jeg havde jo bebudet, at jeg ville podcast i juni måned, og jeg var faktisk klar til det. Men så fik jeg feber og corona, og det har jeg så haft i 8 dage cirka, feber altså. Og ja, nu er jeg ved at altså komme mig lidt igen. Jeg har stadigvæk noget hoste og svært ved at få luft, så hvis jeg stønner lidt, så er det derfor. Og jeg håber, at I kan høre, hvad jeg siger. Heldigvis har jeg mikrofonen på, så det hjælper en del med lyden. Men corona spærrede lige ben for en podcast i juni måned. Det er jo juli nu, og derfor så hedder det også juli. Og det vidste jeg jo ikke rigtigt, om jeg ville deltage i juni måned, men det ved jeg nu, at jeg vil. Jeg har valgt, at det her afsnit, det bliver udelukkende om mit junistrik, så jeg kommer ikke til at tage noget ind af det, som jeg har strikket allerede i juli måned. Jeg har lavet et julepynt, men det kommer jeg først til at snakke om i et senere afsnit. Sådan vi holder juli i de afsnit. Sådan at vi lige får juni måned rundt godt af. Først og fremmest så er Skovstrik siger, at jeg godt må jo slut. Og sidste gang, der spurgte jeg, om der var nogen, der havde nogle gode forslag til, hvad det nye hashtag skulle være. Og der er bare kommet rigtig, rigtig mange gode ind. Der er blandt andet garnlæder taler til mig, eller lyt til dit garnlæger. Der er også Skovstriks garnlægerleg, den kan jeg godt lide. Skovstriks stash inspiration, den synes jeg også er rigtig, rigtig god. Strik for stakken, den kan jeg også godt lide. Skovstrik ser på stash, er der også. Den jeg vælger, at vi kører med, det er Skovstriks lagerleg. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god, og derfor så tænker jeg, at hvis du har lyst til at... det går lige den der telefon væk. Derfor så tænker jeg, at hvis du har lyst til at kigge lidt på dit stash og se, hvad du kan bruge, så vil jeg meget gerne have, at du bruger det hashtag skovstrikslagerleg. Jeg skal nok lige skrive det her. Det er super sjovt at se. Det har været super dejligt at se, hvad I har købt og strættet op på jer i det sidste halvår. Men det bliver også super sjovt at se, hvad I får lavet af jeres, hvad I kigger på jeres garnlager. Det behøver ikke at være noget, som du starter op på. Det kan også bare være noget, hvor du kigger på noget garn, hvor det taler til dig til en opskrift. Det er tit en leg i sig selv, synes jeg. Så hvis du har lyst til at være med på noget leg i den dur, så byd endelig ind. Sådan en som Pia 50 Fabulous Scrappy Striber. Er det ikke det, den hedder? Scrappy Striber. Den indbyder jo til garnleg eller lagerleg. Og der synes jeg ikke nødvendigvis, man behøver strikken, men man kan godt lege med, at nu har jeg de her rester. Prøv lige at se, hvor flot den kunne blive i en scrappy striber. Man kan eventuelt lige lave en lille vikleprøve, også uden at så bryde garnet, men bare for at se og lege lidt ekstra med det. Det var vist sådan de indledende manøvrer. Så skal vi kigge på, hvad jeg har på. Jeg har mit Birkelund tee, som er Inga Semmingsens opskrift, designet af Inga Semmingsen, og hun hedder Vippet af Pindene på Instagram. Kan kun anbefale at kigge på hende og kigge på hendes Instagram og kigge på hendes opskrifter. Den her, den var enormt velformuleret, og jeg har jo gang i en botanisk have, tror jeg den hedder, også, og den virker altså også velskrevet. Den her har jeg også strikket i Rauma Petunia, som er det her Pima-bomuld. Jeg har ikke vasket den endnu. Jeg ved godt, der er mange, der vasker deres strik, inden de bruger det. Jeg vasker det, når jeg synes, der er behov for det.
Jeg er ikke sådan en, der går og sveder helt vildt, og når jeg kommer hjem og har haft den her på, så tager jeg den typisk af igen. Så jeg har sådan noget tøj, som jeg synes er fint brug, det er, når jeg er ude. Men nogle gange, hvis jeg har ondt af mig selv herhjemme, eller tænker jeg lidt dvask, så hjælper det også at pynte sig selv lidt. I øvrigt, så har jeg til dagens anledning, normalt så gør jeg mig fint til de her podcast-afsnit, fordi jeg går meget herhjemme, og så er det sådan ligesom der, hvor jeg skal se det pænt ud. Og til det her afsnit, der har jeg altså ikke rigtig gjort mig, taget makeup på og sådan noget. Men jeg har taget læbestift på, fordi jeg synes, det passer lidt til den her. Selvom det er sådan en, der minder meget om, hvad jeg naturligt har læbefarver, hvis man kan sige det sådan. Det her med at tage læbestift på, det gør jeg stort set hver gang. Og det her, det er totalt et tidsspring. Men det er fordi, det her med læbestift, at min farmor, hun gjorde det altid. Hun havde sådan et spejl på vej ud. Og på det spejl, der stod altid en læbestift. Og det var det sidste, hun gjorde, før hun gik ud af huset, det var at tage det her læbestift på. Det var sådan ligesom hendes måde, nu er jeg klar til at møde verden på. Og det har jeg helt sikkert taget til mig, fordi jeg kan godt gå ud uden makeup på overhovedet, men den der læbestift, så føler mig sådan ligesom påklædt. Mærkeligt. Anyway, Birkenlund Tea af Inga Semmingsen. Jeg skal lige prøve at rejse mig op, om I kan få et helt kropsbillede her. Det er ikke så nemt. Jeg ved ikke engang, om jeg kan zoome længere ud. Det kan jeg ikke. Lige prøve at flytte. Nu har jeg lige flyttet jer lidt ud. Her har vi faktisk også den blå farve meget bedre. Går sådan cirka herned til. Super god til kjoler. Rigtig, rigtig flot, synes jeg. Og kæmpe god i størrelsen. Den passer mig enormt godt. Og nu er jeg ved at sætte mig oven på et bord. I kom lige lidt tættere på igen. Anyway, jeg er enormt tilfreds med den her. Jeg er enormt tilfreds med pasformen. Den går rimelig højt op i armhulerne. Det er sådan det eneste, jeg har, at jeg måske gerne lige have haft en centimeter eller to mere heroppe. Men når det så er sagt, så gør det mig absolut ikke noget, at den sidder der, hvor den sidder. Så Birkenlund Tea, virkelig, virkelig tilfreds med den, kan kun anbefale den, og jeg synes, det er en enormt klædelig tee. Og den kan jo strikkes i alt muligt andet garn. Jeg kunne også godt finde på at strikke den i noget uldgarn til en lidt mere efterår-vinterlig version. Det var Potterware. Og nu kigger jeg ned, fordi jeg har lavet sådan et noter. Jeg har sådan et LED, hvor man kan skrive på. Man kan ikke gemme det eller noget, men den er ret hyggelig, så kan man bare viske det ud, og så er det væk igen. Det er jo meget fint. Så bruger man ikke alt det papir. Siden sidst, jeg kan ikke huske, jeg tror ikke, jeg har fået gjort ham færdig. Jeg mener, at jeg havde armene fri. Jeg har fået gjort ham her færdig. Det er Oh No, You Didn't af Imagine Landscape, hedder hun det. Han er strikket i 100% uldgarner. Så han er sådan rigtig, rigtig hyggelig. Lidt skovlig gnom, også i de her farver. Jeg er vild med farven, jeg er vild med ham her, jeg er vild med farven, jeg er vild med det her look, som det her rene uldgarn har givet ham. Så hvis man har noget rent uldgarn, det her, det behøver ikke kun at være de her superwash, hvad hedder det, minier, man kan bruge til dem. Det her, det kan altså i høj grad også sagtens bære uldgarner. Og det kunne garanteret også være rigtig sjovt at mixe de to lidt, sådan at han fik nogle, for eksempel nogle fine lommer, eller en fin trøje, eller et fint halsterklæde, som ligesom var det, han værnede om. Jeg synes, at når jeg strikker den i rent uldgarn, så får den lidt mere det her gnom-look. Jeg synes ikke, gnomer de er så finpudsede. Egentlig så skulle man strikke heroppe med en løsere pind. Det har jeg også gjort. Men fordi at det her det er et rent uldgarn, så falder det altså ikke bare sammen. Så hans hat, den står altså sådan mere ud. Den kan man sådan ligesom forme det lidt ligesom sådan nogle piberenser. Så det synes jeg egentlig også er meget fint, at han kan formes på den måde. Så det var sådan første færdige projekt. Oh No, You Didn't. Og som sagt, jeg er bare rigtig, rigtig glad for ham. Og jeg tror, alt efter hvad det er for nogle nomer, der skal laves, så tror jeg, at
at det her med noget uld her. Altså jeg synes jo, at nogle af dem ligger op til, at de må godt være lidt mere skovlige, lidt mere hyggelige, lidt mere nogen, der gemmer sig. Og nogle af dem, de må gerne være sådan lidt mere, ja, de må gerne vise sig selv lidt mere frem. Det vil de gerne. Der synes jeg egentlig, at der tror jeg godt, at jeg kan finde på at se meget på, hvad det er for en opskrift, og også hvad det er for en personlighed, jeg vil putte ind i den her nom. Fordi på den måde kan man jo skifte personligheden af nomen. Og det er jo også meget sjovt at gøre. Næste færdige projekt, det er Mesmerizing Mittens, der er designet af Megan Jones. Jeg var færdig med den ene, og jeg er blevet færdig med den anden. Og de ser, alt er hæftet og så ender og sådan noget. De ser sådan her ud. Jeg kan ikke huske, om jeg sidste gang snakkede om, jeg synes måske, den var blevet lidt kort i tutten i den ene. Jeg valgte at hive travler op, og så lige strikke en centimeter mere på, sådan at de lige blev lidt længere. Men jeg synes, de her de er enormt sjove grafiske luffer, fordi de har det her, hvor det går op, og så den her, hvor det, de her retriller. Og som sagt, de her retriller. De gør altså, at det bliver enormt luftige og tætte luffer, samtidig med, at de er luftige. Så jeg tror, det bliver sådan nogle rigtig hyggelige, dejlige luffer at gå med til vinter. Lufferne her, det er jo et par luffer, som vi lavede share a pair luffer af. Maja, som også hedder Tractor Lady, her på de sociale medier, og jeg. Vi var jo på Saltum Uldfestival sammen. Så hyggeligt. Jeg kan ikke understrege, hvor hyggeligt det var. Jeg nød virkelig den weekend sammen med hendes familie og sammen med min familie. Men der købte vi jo. Der var det her garn i udsalgskassen ved Bettina Annettas World. Og der købte hun den grønne, og jeg købte den blå. Og så tog vi fra sådan, at halvdelen fik Maja, og halvdelen fik jeg. Sådan at vi fik begge farverne. Altså hun fik halvdelen af min, og jeg fik halvdelen af hende. Sådan vi havde 50 gram af hver farve. Og så ville vi lave luffer af de to farver. Det her det er noget garn, det er sådan noget 70% merino og 30% yak. Så det blev til et share pair luffer. Og jeg er altså rigtig godt tilfreds med jeg er rigtig godt tilfreds med dem, jeg valgte at strikke. Jeg er spændt på, hvad Maja vælger at strikke. Jeg har ikke rigtig fået set podcast her på det sidste. Jeg har faktisk heller ikke rigtig været på Instagram i 10 dage, tror jeg snart. Den der skovstrik siger, at jeg godt må. Der kommer der en giveaway på den, men det kræver, at jeg lige får sat mig ned og lavet den. Og har krudt til at gå på sociale medier, og det har jeg bare ikke lige nu. De er i løgposen fra plantefarveren. Så det var andet projekt, der er blevet færdigt. Det er en masse små projekter, jeg har fået gjort færdigt her. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan få luft. Jeg kan ikke normalt få bedre luft, men jeg tror, at det er fordi, det kun er mig, der skal snakke her. Så er det lidt sværere. Næste. Det er selvfølgelig Klares nullerpud, jeg har fået gjort færdig. Og det var jo det her hyls, der jeg skulle lave af det her garn, Højlands, Peruvian Højlands uld fra Henriette by Kielerik. Og jeg kan ikke huske farven. Hawaii Ups, tror jeg den hed. Jeg ved ikke, om det er fordi, det må Henriette altså kunne svares på. Jeg ved ikke, om det er fordi, at den her måske ikke er blevet helt som Hawaii-farven normalt bliver. Men anyway, Clara synes, den her, det var lige den, der talte til hende, den farve. Jeg har valgt, hernede, der lavede jeg bare 3 needle bind off, og heroppe i toppen, der har jeg valgt at bare strikke nogle retriller, og så lave en lille trekant, som kan lukkes ned her. Og fordi, at det var på Saltum Uldfestival, hun valgte det her garn, så synes jeg, at det kunne være sjovt at slutte af med, afslutte med den her knap, som hun også fik på Saltum Uldfestival. Så den kommer jeg til at sætte på her, så det bliver ligesom sådan, at den bliver lukket. Så kan jeg stadigvæk tage puden indeni ud og
gøre et eller andet for den. Så. Det var ligesom Klaras nullerpude. Så er jeg færdig med at skramle. Det var Klaras nullerpude, som nu er færdig. Nu kan jeg sy knappen i her i aften, og så er den fuldstændig færdig. Men jeg vil lige vise til jer, før at jeg løsgav den til hende, fordi så tror jeg ikke, jeg får den at se igen. Sidste færdige projekt, og det er også sådan et af de her små projekter, men det har bare taget ret meget tid. Det var fordi, at da jeg var færdig med den her nullerpude, så var der ret meget af det her Hawaii Oops Super Peruvian Highland Wool. Sorry, hedder et eller andet den stil. Så tænkte jeg, lige nu der har vi sådan en enhjørning fase herhjemme. Alt er med enhjørninger, og alt med enhjørninger, det er et hit. Og så tænkte jeg, det kunne være lidt sjovt sammen med den her nullerpude, at hun fik en enhjørning i det her garn. Så det strikkede jeg. Og for en gang skyld er det en strikket lille tøjdyrs ting. Meget ofte er det jo hæklet, det kan jeg bare ikke holde til, så jeg brugte faktisk ret lang tid på at køre rundt på Ravelry og finde den rigtige opskrift. Det eneste jeg mangler, det er at trimme manen og trimme halen her. Det skal ikke være helt så langt, det er bare fordi jeg lige har bundet det på. Men ellers så er det den her Peruvian Highland Wool, som den er strikket i, og så har den lige fået nogle rester og selvfølgelig et glimrende horn. Jeg er super godt tilfreds med, hvordan jeg har fået broderet det her hoved på, fordi det bliver altid skideskævt, når jeg laver det. Men ved den her fik jeg faktisk lavet det ret pænt. Det, der er fedt ved den her opskrift, det er, at man starter med at lave fire ben. Og så lukker du dem ikke af. Du holder simpelthen maskerne på en hjælpepind. Og så strikker du simpelthen op fra hovedet og ned efter, og så strikker du benene på undervejs. Så det eneste, du skal montere ved den her, det er ørerne og hornet, og så skal du selvfølgelig montere man og hale. Det tager noget tid, men jeg elsker, at jeg ikke skal til at påsy benene. Så den er egentlig sådan, den er ikke monteringsfri, men den er til at gå til monteringsmæssigt. Så det er Klaras enhjørning, og den kan altså sidde rigtig fint op. Nu kan jeg ikke lige finde, hvor jeg har sat den hernede. Den er super god til at sidde op af sig selv. Så den skal hun have snart. Selve opskriften til den her, den hedder Sock Unicorn. Og det er en, der er lavet ud fra Bobby Padgetts vidunderlige Sock Giraf opskrift. Og den er lavet med hendes tilladelse. Jeg kan ikke huske, hvem det er. Den er fra, men det er, jeg mener, det er en gratis opskrift på Ravelry, og jeg skal selvfølgelig nok skrive hernede, hvem det er, som ikke har designet, men alligevel har designet den. Har designet den med tilladelse fra skaberen af en anden lille, giraffen kunne jeg forestille, bare havde længere hals. Jeg har ikke været inde og kigge på giraffen. Den er sikkert også meget sød, men nu er det enhjørning, som taler til den unge dame her, så det var en enhjørning, hun skulle have. Nu løber jeg også snart tør for strøm, men lad os lige prøve at se, om jeg kan snakke lidt mere, og så kan jeg få en pause, og så kan vi tage det sidste bagefter. Jeg har sidste gang snakket om, at jeg havde sat gang i den her ilok, og det er det her garn, som Latwool fra, som Henriette fra Bajkilder ikke har fået hjem, det her rustikke uld fra et eller andet får, som jeg ikke kan huske, hvad er lige nu, et lettisk får. Det snakker Christina Birk faktisk lige om. Og det er sjovt, fordi hun snakker om det her med, at man ser noget, og så stopper man det, og så bliver man nødt til at undersøge det. Sådan har jeg det altså også. Hvis jeg sidder og ser en serie, hvor jeg tænker, hvordan var det lige det her var, så må jeg også ind og læse om det. Særligt de historiske serier, så Christina, du er ikke alene. Men det er jo det her uldgarn, som skifter farve. Den her, den er jo strikket med en strikkefasthed på 18 masker på 10 cm. Derfor så strikker jeg den med det dobbelte latwool, hvor at den rigtig mange strikker med, det er single. Men det her, det er altså den, hvor den er dobbelt. Og den har det her farveskifte. Og nu kan jeg holde to op, fordi det her, det var den, jeg lavede sidste gang. Så er jeg tilbage igen
der er blevet holdt en lidt længere pause. Det gør jeg faktisk af og til. Når jeg optager, så bliver der holdt nogle pauser, så jeg lige kan lægge mig ned en gang imellem. Det er ikke så dumt. Jeg var i gang med ILOC, mener jeg. Og som sagt, så var jeg i gang med at sige, at det her det var den første del, jeg lavede. Og der var jeg jo kommet helt ned til, at jeg havde lavet toppen her, og alt mønsterdrikket, og havde delt bærestykket i arme og krop. Og så prøvede jeg den på. Jeg synes egentlig, at den begyndte at sidde sådan at se meget stor ud. Og så tænkte jeg, nu var den del, jeg prøver den lige på. Og den var bare alt for stor til mig. Jeg målte den, og den var 145-147 centimeter om brystet. Og her har jeg tit lidt problemer med at vurdere min størrelse. Det tror jeg egentlig, vi mange der er, fordi vi er alle sammen bygget forskelligt. Og rent proportionelt, så er jeg lille om brystkassen, men har en stor hofte og røv. Og det er ikke blevet mindre med, at jeg har taget på. Jeg strikker derfor tit med en helt lille postevis eller bevægelsesrummelighed omkring brystet. Og så laver noget A-form ud, sådan at jeg kan passe det ned efter os. Men det er ret svært. Jeg er 112 cm om brystet, så det er tit, jeg strikker 120 i brystmål. Så kan I godt regne ud, når jeg er 112-13 stykker, hvis vi bare siger 115, så var den her altså meget for stor. Og det er som sagt en fejl. Det her det var så en fejl, hvor jeg igen var gået op i størrelse, i stedet for ned i størrelse, og kigge forkert på størrelserne. Men jeg tror generelt, at jeg skal til at kigge efter, at jeg ikke strikker dem alt for store i bærestykket. At jeg tager en mindre størrelse, og så modificerer ned efter. Fordi det andet giver, at man har alt det her ekstra stof på ryggen. Og jeg er faktisk i tvivl, om jeg har lavet det samme med den her. Fordi jeg tror nok, og det kan jeg ikke huske, men jeg kan ikke huske, om det her det er en 130'er i brystvid. Men nu strikker jeg bærestykket færdigt for anden gang. Og så prøver jeg den på igen og ser, hvordan det ser ud. Som I kan se, er jeg ret langt i bærestykket. Jeg mangler ikke så helt vildt mange omgange, før at jeg skiller det ad. Skiller det ad. Jeg deler til krop og ærmer. Den her har jeg lavet lidt modifikationer på, fordi nu har jeg jo ligesom strikket den før og tænkte, at der var nogle ting, jeg gerne ville lave om. Jeg har blandt andet slået op med midlertidig opslag heroppe i halsen. Og det har jeg gjort, fordi jeg har jo fundet ud af, at ved de her sweater, der skal være lidt ude på tøjet, de lidt tykkere sweater, dem kan jeg godt lide, at de har lidt hals på. Og derfor, så kan det godt være, at der uret ringer. Det var heldigvis kun én gang. Men derfor så har jeg slået op med midlertidig opslag. Og så strikker jeg halsen på til sidst, for så kan jeg ligesom se og få lavet en høj hals. Jeg ved ikke, om det bliver sådan, hvad hedder det, en rullekravhals endnu, eller hvordan jeg laver det. Men nu kan man sige, nu har jeg strikket bærestykket to gange, og se om jeg får lov til at komme til at strikke det en tredje gang, og så må vi se, om halsen skal laves mange gange også. Nu har jeg også mistet alle maskerne her. Det bliver... Altså, jeg får glæde af at strikke den her. Jeg kan snart mønstret udenad. Igen har jeg også, jeg har valgt, da jeg skulle strikke den igen her, i stedet for at travle alt det her op, så valgte jeg simpelthen bare at strikke den direkte fra den her. Så jeg travler kun det gule op og sætter over, og så strikker jeg ellers bare det her flerfarvede, det her latwool. Det strikker bare direkte fra den her over på den her. Det betyder, at jeg har fået vendt
farverne om i forhold til den her. Den her, der gik farverne jo den her vej. Sådan det gik fra den her lys og mørkere, mørkere og mørkere. I den nye her, der kommer det så til at gå. Nu skal vi se her. Den der vej ned. Sådan at det bliver lysere og lysere og lysere. Og så lige lidt mørkere hernede. Og det tror jeg faktisk, at jeg bedre kan lide. Så skal jeg ud i en tredje strik af den her. Så vil jeg nok trævle det hele op. Og lave den mørke øverst, og så bliver lysere ned efter. Jeg synes, det bliver rigtig, rigtig godt med den mørke øverst. Og altså igen, lige netop med de her lidt tykkere sweatere, der vil jeg egentlig gerne have lidt ekstra bevægelsesrum her foroven, for så kan man have lidt ekstra indenunder. Men jeg er meget spændt på at se, om det her det bliver for voldsomt. For som I nok kan se, ja, det ved jeg ikke. Det er jo altid svært at se og vurdere lige her. Der skal jeg ligesom, jeg kan bedst vurdere det, når jeg har delt krop og ærmer. Så den har fået, det ligner, at den ikke har fået noget kærlighed, men den her, den har jeg strikket rigtig, rigtig meget på, siden at jeg optog sidst. Og nu må vi se om tredje gang, om jeg kommer i gang med en tredje gang, og om tredje gang, så er lykkens gang. Ellers så vil jeg sige, at jeg har strikket i lokke. ja, og så kan det godt være, at jeg kaster mig over et helt andet opskrift. Det var ilok, og der hvor den nu er i processen. Så strikker jeg jo selvfølgelig stadigvæk på Mrs. Slummertæppe. Og der er næsten færdig med alle farvelapperne. Jeg troede faktisk, jeg var færdig, så fandt jeg et lille minifed mere. Så det skal jeg lige have strikket, og så er jeg ind igennem dem, og så skal jeg se, hvordan jeg får det hele sat sammen med den her mørke Holst Supersoft. Det kommer vi til en anden gang. Jeg er begyndt på noget nyt, fordi jeg kunne ikke lade være. Jeg skulle egentlig begynde på de her luffer, belys, midt, det ved jeg ikke. Dem har jeg ikke fået begyndt på. Jeg blev nemlig More Thunder. More, ja, jeg ved ikke, hvad hun hedder hende her. Men jeg blev fanget af den her. Den har egentlig haft lyst til at strikke i noget tid. Og nu skulle det så være. Det er den, der hedder Ladyfinger. Og den er lavet af hende her. Ladyfinger sweater. Og jeg skriver det selvfølgelig hernede. Som altid. Og jeg har egentlig haft lyst til at skrive, til at strikke Scrappy Stripes. Den her, den kan jo lidt det samme. Bare hvor den går lidt ind i hinanden i mønstret. Og det synes jeg egentlig var enormt fint, og derfor så tænkte jeg, at nu vil jeg prøve den her først, for Scrappy Striber, den er ligesom nemmere at kombinere. Der synes jeg, at den her er lidt sværere på en eller anden måde. Jeg strikker den i ren superwash garn, og til dem af jer, der har fulgt med noget tid, så kan I nok huske, at jeg strikkede Greop sweateren, som også er Camilla Wads opskrift. Og til den, der brugte jeg også rent superwash garn. Den strikkede faktisk, tror jeg, under første nedlukning, coronanedlukning. Min mor fik den i hvert fald, da vi begyndte at måtte se hinanden igen. Men den strikkede jeg i rent superwash merino eller superwash. Nu skal vi se, hvad det er. Ja, det er rent superwash merino eller rent superwash merino. Eller der var også en ren superwash BFL Blueface Luster. Og det her, det er DK, så det vil sige, det er det her double knitting garn. De her garn vægte, eller hvad man kan sige, som man kalder det på engelsk, yarn weight, hvor at man ligesom inddeler garnet i, hvor tykt det er, og hvor langt det løber, og strikkefasthed. Det har jeg faktisk tænkt, at det vil jeg tage måske næste gang. Men det her, det er i hvert fald,
det lidt tykkere garn. Jeg overgår simpelthen ikke at snakke om mere i dag. Så det kommer. Det kommer en anden god gang. Men det her, det er det her garn, som løber cirka 230 meter per 100 gram. Og farverne, det er som sagt rester fra min Greb sweater. Nu skal jeg lige få fat i dem alle sammen her. Nu skal jeg se, om jeg kan holde dem op alle sammen. De her, sådan her. De her farver, som jeg også brugte til Greb. I min Greb, der brugte jeg også de her to farver. Hvor den lyse her, det er Stranded Dyeworks, igen en merino. 100% superwash merino, og den over til højre her, I kan se her, det er Madeline Tosh DK i farven Charcoal. Og de to brugte jeg også i min Greb. Men det her, det er, den her brugte jeg faktisk, den hedder Pigeon Fancy. Jeg kan ikke huske, hvad de alle sammen hedder, men den brugte jeg faktisk ikke i min Greb. Men den har jeg længe haft lyst til at lave noget i. Den her, lige nu ser den sådan helt squished ud, fordi jeg er ved at have mange masker på pinden. Men den kommer til at se sådan her ud. Og heroppe ser den jo rigtig fin ud. Hernede der er den jo helt squished sammen. Det er den jo ikke lige snart, den bliver blokket og ikke har de her pinde på mere, så skal det nok se rigtig godt ud. Men det her, det er sådan ligesom farveforløbet lige nu. Og så tror jeg, at den næste farve, der kommer på, det er den hvide. Herunder. Den her, den er rigtig, rigtig sjov at finde ud af farveforløbet i. Fordi der skal jo være kontrast mellem farverne her, når det er sådan et mønster. Det er jo ikke et mønster, men det er jo alligevel. Det er enormt simpelt mønsterstrik. Fordi det er jo tre masker den ene, tre masker den anden. Så du har jo aldrig de her lange flotteringer. Så hvis man gerne vil prøve noget meget simpelt mønsterstrik, så er den her god. Indtil videre, så er jeg igen spændt på, om det bliver den rigtige størrelse. Men indtil videre, så er jeg egentlig meget godt tilfreds med den. Når jeg strikker tofarvet mønsterstrik herhjemme, så gør jeg tit det, at jeg har to kander. Totalt mærkeligt det her. Jeg har to kander, som så står på hver sin side af gulvet ved mig, og så kan garnnøglerne ligesom ligge hernede. Fordi jeg vil ikke have, støv og ting og sager, som nu er på gulvet, hvis man ikke støvsuger så tit. Det vil jeg ikke have på mit garn, så derfor så kommer det i kander. Det kan også være skål. Nogle gange så er det sådan lige, hvad jeg har i nærheden. Lige nu der er de her to kander, der kører med strik til min ladyfinger her. Farveforløbet her kommer også til at afhænge af, hvor meget garn jeg skal bruge til den. For det kan jeg ikke helt finde ud af. Det står i opskriften, men jeg kan aldrig finde ud af det. Jeg er altid bange for, at jeg får lidt garn. Men jeg har to mere af det her Pigeon Fancy, og jeg har en mere af den hvide. Og så har jeg en mere af den der, som hedder Waning Love Story, mener jeg. Og den der hedder Midnight Sun. Jeg kan jo faktisk navnene alligevel. Anyway. De herude, de der tre farver, det er nogen, jeg bruger i... Jeg kan ikke se en dyt nok i det her. Men det er jo alle sammen nogen, jeg bruger i den her sweater. Eller t-shirt er det jo. Og jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge den der helt lyse lilla, som jeg holdt op sammen med den der Madeline Tosh. Jeg tror ikke, de to kommer til at indgå, for jeg synes ikke, at de passer så godt i. Den her sweater, den er desuden også mit bidrag til det hashtag, som Henriette Strikker Sluder har gang i, og Birte P., som hedder et eller andet fiber, jeg skal lige finde ud af, hvad det er, hun hedder. To sekunder. Hun hedder Karen Gale, og det hashtag, det kører under, det er Lilla Sommer. Og det er vist her hele juli, det kører juni-juli. Så jeg vil da også være med i Lilla Sommer samstrik, og det her, det er altså
mit bidrag. Og det bliver jeg ingenlunde færdig med i juli, fordi det er juli, så det bliver nedprioriteret nu, det her projekt. Men jeg ville simpelthen så gerne have den på pindene, og skovstrikslag og leg blev lige sat i spil her, fordi jeg så det her garn og bare måtte strikke noget af det igen. Og som sagt er det jo rester. Eller, det er jo i hvert fald noget fra mit lager, og det er jo også rester fra en trøje. Selvom jeg har flere fede tilbage, så kategoriserer jeg det som rester. Det var faktisk det, jeg... Nej, det var det ikke. Jeg har en her. Fordi jeg har i rigtig mange år ventet på, at... ventet på at se Rammstein i in real life, en koncert med Rammstein. Og jeg havde billetter til den, min mand havde købt for 2-3 år siden, før corona. Der havde han købt billetter til, at vi skulle se Rammstein. Så blev det hele udsat og udsat og udsat, men i år blev det jo så her i juni måned. Og dertil, så tager man jo ikke afsted til en koncert uden noget at strikke på. Så jeg havde fyldt, for den var kun et nøgle, jeg havde puttet et nøgle i den her, og så kunne jeg jo stå og strikke, når der var kø, og mens vi ventede på, at Rammstein gik på scenen. Jeg havde jo startet på det her par sokker, som er lavet i det her rene uldgarn. Jeg mener det fra Lofoten, men jeg kan ikke huske det. Og banderolen til den her væk, men jeg kan mærke, at der er en banderole inde i den her. Så når jeg engang bliver færdig med de her sokker, så ved vi, hvad det er for noget garn. Og indtil da må vi leve i spænding. Dem her havde jeg taget med, og jeg havde lige strikket sådan lidt herned. Så jeg nåede hertil, jeg fik sådan ligesom strikket resten af benet, og så fik jeg lige strikket det første af hele kappen. Jeg laver sådan en helt almindelig, hvad hedder det? Helkap. Jeg laver sådan en helt almindelig kilehæl, en kilehæl, tror jeg det hedder. Og det er simpelthen fordi, den kan jeg i hovedet, den plejer at passe mig godt. Ja. Jeg havde ikke lige tænkt over, at når man strikker strømper, så er der jo nogen, der er nemmere at strikke end andre. Og de her i ren uld, særligt dem her, hvor jeg strikker dem med ret, altså det er et garn, der er ret tykt i forhold til strømper, så det her, det bliver et par sokker. Der strikker man stramt del, altså man strikker med en meget tæt strikkefasthed. Det gør jeg jo altid i sokker. Men det her, det glider ikke så lidt på pindene. Og spændingen af det her garn gør også, at, det, at man kommer til nogle gange at stikke lidt igennem, så man mister en af trådene i garnet. Og derfor var det ikke optimal kø, strik. Men det gik alligevel. Men det her, det er faktisk et par sokker, der er rigtig hårde for hænderne at strik. Så dem skal jeg have gjort færdige, så jeg kan få et par sokker. Jeg har jo faktisk flere par sokker på pindene. Nå. Men de to af dem har sådan... Den ene har sådan noget ret vrang mønster. Den anden, det er den der... i flere farver fra Fanø, som bare er så smukke. Dem skal jeg også videre med. Og så har jeg et tredje par, som jeg ikke kan huske, hvor ligger han af. Men når det her er færdigt, så skal jeg have et par på pindene, som bare kører, og som er i noget garn, der er let at strikke med. I det tilfælde, at jeg skulle stå der en anden gang. Ikke at jeg skal til koncert lige nu, men... Men i det tilfælde, at jeg skal afsted en anden gang til sådan noget. Fordi det er faktisk rigtig, rigtig fedt. Og næste gang, jeg skal strikke strømper. Og det er om meget snart. Så skal jeg simpelthen prøve Malene fra Strik og Musiks tip med, at man strikker ribben først. Så man har ribben klar til anden sok. For det tror jeg faktisk kunne være noget af det, som ville få mig hurtigt i gang med den nummer to sok. For den der rib, det er bare ikke noget, man... Ja, det er ikke noget, som jeg synes er helt vildt sindsoprivende at begynde på. Men hvis man ligesom har lavet ribben, så er man ligesom allerede i gang med sok nummer to. Det synes jeg er et kanon idé.
I øvrigt, hendes seneste afsnit her, der er det mig, der har fået lov til at ønske en melodi, og det er jeg bare rigtig, rigtig glad for. Og Malene, hun var simpelthen klar på en udfordring med noget metal, som hun spiller akustisk på sit klaver. Og det er altså bare, det er rigtig godt. Og det nummer, det er det flotteste nummer. Så om ikke andet kan man altid læse teksten til det nummer, for det er en rigtig, rigtig, det er et rigtig, rigtig godt nummer. Så gå derover, det hedder Blood Brothers, og det er med Iron Maiden. Så, men hør det på hendes seneste afsnit. Det er bare godt, og jeg er glad for, at jeg fik lov til at vælge et nummer. Det er beæret over. Ja, det var strik for den her gang. Men nu er jeg ved at hive mikrofonen af. Det er ikke alt, for jeg har også været ude og købe noget. Og jeg ved godt, jeg siger, at jeg ikke deler det her, og nu er jeg alligevel blevet sådan en podcaster, der sidder og deler, når jeg har købt noget. Sådan er det. Malene strikker musik. Hun har jo lært de her fantastiske projekttasker med sådan en lille vindue i. Og da jeg så dem, så bliver jeg simpelthen nødt til, at det hele det ryger frem og her. Det er derfor, jeg er totalt distraheret. Sådan her. Da jeg så dem, og hun lavede nogen, som hun satte til salg. Jeg tror faktisk, hun laver nogle flere til salg. Ja. Jeg tror faktisk, at hun laver nogle flere og sætter til salg. Men da jeg så, at hun lavede dem, så skulle jeg bare have en. Jeg har simpelthen dem, hun har lavet til sig selv. Ja. Det er bare sådan en fed idé. Og da jeg så den her, så skov efterår, det er jo mig. Og prøv nu at se her. Bladene efterårsløvet her. Og indeni, så har vi selvfølgelig skoven, som man kan kigge ind i det her vindue på. Det er så smukt. Og med de her tasker. Så har hun endda, og hun har endda puttet den i en pose, fordi, ja, jeg ved, det er så betænkt, som jeg tænker, at det er, fordi, hvis der nu er nogen, der ikke kan lide duften eller et eller andet, så slipper man for den, jeg ved det ikke. Hun har endda lavet lavendelposer til os i det samme stof. Jeg synes simpelthen, at det er helt fantastisk, det her. Altså, og jeg er så glad for, at jeg fik fingrene i den her. Jeg synes, jeg så, at hun lavede nogle flere, så følg med på hendes Instagram-profil. Strik musik eller Malenes kreaværk. Jeg skriver det hernede. Følg med på hendes Instagram-profil, og så kan det være, at du er heldig at se, om hun laver nogle flere af dem her. Og se selvfølgelig, når hun nu er musiker, hedder det, så er der selvfølgelig en G-nøgle med her. Det er et af de køb, jeg synes, det er. Altså, jeg er så glad for den. Jeg synes, den er fantastisk. Det er den bare. Det er den. Så det er lige bare lige nu, at den står til pynt. Jeg nænder slet ikke at putte noget i den. Men det er fordi, jeg synes, det her med at se på en ramme og så kigge ind i det her billede af en skov. Det er bare så fint og flot. Så som sagt, den er jeg så glad for. Malene, hun skal også stå på mål for det næste, fordi hun havde fat i Dorit fra, er det ikke Dorit, hun hedder? Ladybug Yarn. Fordi at der var et eller andet sock camp eller et eller andet. Og der havde Malene fat i hende, om hun ikke kunne farve noget garn til sådan en sock camp måned her. Og det har du ikke gjort. Og det er nogle minier. 5x20 gram af de her 85% superwash merino og 15% nylon. Og ja, jeg har købt superwash garn igen. Men man må gerne blive begejstret. Og det bliver her. Den løber 400 meter per 100 gram. Og det her, det er det minisæt, der hedder Bonfire and Camp Nights.
Og det ser sådan her ud. Og så kan man ligesom se et tema. Altså, er det ikke bare flot? Jeg er jo helt vild. Altså, særligt den der og den der. Det er jo bare lige hår. Det er jo bare lige farverne. Og når man så holder den her op. Det passer så godt sammen, det her. Det kan være, det er de minier, der skal i. Og så må jeg finde ud af, hvad der skal strikkes af det. Men det måtte jeg simpelthen også have. Så der blev lige lidt indkøb, og så røg der måske noget mere med. Og det er noget, som jeg har. Jeg har købt det med bagtanke på to projekter. Så på den måde har jeg... Jeg har faktisk ikke købt noget garn, hvor jeg ikke har haft projekter i tankerne ud over det her minisæt. Nu ligner det ikke, at jeg har mere plads på mit kamera, så jeg viser hurtigt det her. Det er igen Ladybug yarn, og det er den samme farve, den hedder, varven hedder, walk, måske, er det det, der står? Ja, det tror jeg, det er. Og det er på to forskellige baser, det er begge to læsgarn, så de løber de her 600 meter per 100 gram. Og den ene her, det er en Blueface Lester Silke Lace, som er 80% Superwash Blueface Lester og 20% Mulberry Silk. Nej, de løber 800 meter på 100 gram. Og herover det er en 60% Superwash Merino og en 20% Silke og en 20% Yak. Også 800 meter per 100 gram. Og jeg har to fædre hver. Og som sagt har jeg projekter i tankerne til dem. Så det kommer en anden god gang. Og derudover så har jeg også handlet ved Bettina Knitters World, for hun havde jo en vanvittig rabat. Og dertil har jeg købt de her. Og det er også til et projekt. Det er til et projekt til min mor. Og det er til den, umiddelbart så tænker jeg det til den sweater, som Pia 50 Fabulous har lavet, som hedder First Snow. Og det her, det er jo den der jak silke. Og den herovre, det er en merino jak og silke. Og det her, det er til en sweater umiddelbart til min mor, eller den her t-shirt, First Snow. Og den har jeg bare haft i øje i lang tid, og jeg har haft det her garn, har jeg vidst, at jeg ville have til at lave noget til min mor i. Så da det kom på tilbud, så var det bare med at slå til, selvom det er alt det her håndfarvet og flotte garn, det er jo vældig bekosteligt. Jeg har også modtaget noget i gave, og det har jeg... Jeg skriver hernede, hvem det er fra. Det er nogle stitchmarkers, som bare... Prøv at se, der er en enhjørning. Altså, nu ville datteren jo gå helt i spåner. Men der er bare... Jeg tager dem ikke ud. Der er så mange fine, små stitchmarkers med en kage og en flaske og en terning og en regnbue. Der er lidt af det hele. Og her der fik jeg også noget til mig selv. Og dem kan jeg tage ud af posen og vise jer. De ser sådan her ud. Jeg fik en vandmelon. Hov, der var den. Og jeg fik en flaske. Og jeg fik... det ved jeg ikke, hvad det var. Det var et glas vin, tror jeg. Og jeg fik sådan en Pringles. Og en terning. Og så et glas vin, tror jeg, det var, der faldt ned her. Eller noget. Så jeg fik de her fem til mig selv også. Og så fik jeg altså nogen til en giveaway til jer. Så det kommer i min pose til giveaway på et senere tidspunkt. Som sagt skriver jeg hernede, hvem det er fra. De er altså virkelig, virkelig fine og søde. Og de skal snart i nogle projekter, fordi det er så hyggeligt at have sådan nogle i projekterne. Ja. Jeg kan lige lave en lille teaser. Jeg har nemlig fundet ud af, hvad jeg skal bruge det her latwool til. Single ply. Den skal sættes sammen med den her, som er en Blueface Lester og gotlandsk pelsuld, 350 meter per 100 gram, og så skal latrullen sættes sammen med den, og så skal jeg have lavet noget flerfarvet strik med det her, og det er altså et rigtig, rigtig fint mønster, jeg skal i gang med der. Så, det bliver mere om det en anden god gang på den anden side af juli. Jeg håber, at du kunne lide at se med. Jeg håber, at du har lyst til at se med en anden gang. Jeg håber, du får en rigtig god juli.
Uanset om du ser Tour de France, eller er med i Juli Juli, eller begge ting, så, og hvis du har noget ferie, så håber jeg også, at du får en rigtig, rigtig god ferie og en rigtig god sommer. Jeg håber meget på, at jeg kan nå at lave lidt Juli Juli, måske et afsnit eller to, who knows. Jeg lover ikke noget, og så håber jeg også, at jeg kan nå at lave nogle, en anmeldelse eller to her i juli måned. Det var det for den her gang. Tak fordi du så med. Kan du have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej.